Sgu da mig. Hænderne op eller bukserne ned. Hvad så, Lassita? Hallo, mand. Stop dig selv. Hallo, mand. Dig også, mand. Jeg bliver knæppet 3-1, mand. Så vil jeg er ved enig, mand. Hvad så, mand? Jeg var sådan sidder der og cheater. Om jeg hvad? Sidder og cheater. Men min led så videre, og så kan vi høre om noget salg. Fordi jeg skal ikke ud i en konflikt med jer. Jeg kender godt med jer. Jeg styrer på det. Blokken er varm, hjertet det er koldt. Skud vi går tiki-taka som det bold. Alle de fucking sædler vi har foldt. Dobbelt op på de bags der blev solgt. Alt for mange shooters rykker kun på nettet. Derfor deres tastatur det er fedtet. De spiller på så hvor vi træk stikket. Typen der rapper om det we live it. Dem der de snakker alt for meget, handler alt for lidt. Lille nigger bare zip it. Stadig bare inde i køkkenet for at whip it. Men hvem var multiply som ikke zip it. Alt det der kom, det kom ikke på et minute. Alt det de rapper om, yeah we did it. Typen der giver dig lige hvad du vil have. Sender dig videre, tager dig tilbage. Giv mig de røde, behold de blå. Heller det der lidt af farvet i min game. Jeg er på mission, ligesom der below. Seven har ikke tid, så vi tager en smalker den ko. Det kan du tro, baby, vi har trykket sidder hele dagen. Stabler sædler penge. Du ramler godt, makker. Du ramler sgu godt. Kun vi ved, de ligger fælder. Fang mig på Radisson med 2 modeller. Mig på mit hjerte, popper painkiller. Selv på smerten, men ikke noget. Går det ikke, mål? Hvor meget købte du for? Bro, man kan jo se det. Man kan se, at du løber ikke, mål. Jeg regner med mit team. Har hvad du skal bruge, så kig forbi. Brody her, han skubber som et chopper. Så de passer